User entered your channel. User left your channel. Jeg kan ikke finde din gun. GG. Jeg kan ikke høre dig. Kan du ikke? Hvad med nu? Nu kan jeg. Jeg kan ikke finde din pistol. Mærkeligt. Det var nok fordi, Jeg kan ikke samle. politiet kom. Joined your channel. Jeg ved det ikke, fordi jeg lå jo ned, da det skete. Og det er godt. Kommer politiet? Nej, ambulancen. Nå, er de på vej? Ja. Ja, de kommer lige hernede. User joined your channel. Det handler med... User left your channel. Med to bølsfald kan de jo være her. Ja. Så Det er. de ikke nogen smerte eller ødelige ting. Nej. Har du brug for noget andet? Jeg havde en pistol. Den har jeg ikke med. Din mega let tæt på din... Og jeg har hvad hedder ikke det, en Svend? pistol, som det er. Har du ikke den? Nej. Ja. Har du brug for en lift tilbage? Nej, ellers tak. Okay. Jeg ved, min marker. Okay. User joined your channel. User disconnected from your channel. Prøv lige til din mixer, du kan ikke få den. Hvorhen er den bare væk, eller hvad? User left. Jeg har den i hvert fald ikke herinde. User left your channel. Jeg har kun 2 max. User joined your channel. Prøv, det er helt seriøst, tag din mic væk fra munden nu. Jeg har kun 2 max. User left your channel.